Hej og velkommen til MC-eventyret. Stinus er jo kommet med i dag. Den er helt nød. Altså, hvor... Hvor holder du henne? Du skal ligesom se, hvordan motorcyklen former sig. Jeg har selv erfaring med at sælge én motorcykel. Så det er, hvad jeg kan drage konklusioner fra. Stinus kører som en drøm. Jeg synes, den har været svinefed at køre på. Helt vanvittigt. Ja. Helt vanvittigt. Vi skal hjem og sove. Tak for den gang.